Formålet med forsøget Fedt i chips er at bestemme, hvor meget fedt er der i chips. Og det første, man skal gøre, er at knuse de her chips, fordi vi skal have så meget fedt ud af dem som overhovedet muligt. Så de skal knuses til små bitte stykker. Så skal vi til at have vejet. Og ja, der skal vægten så nulstilles, så vi ikke vejer madpapiret med. Derefter så skal vi have afvejet en portion chips, og det er ikke vigtigt, at det bliver præcis 10 gram. Det vigtige er, at du får skrevet ned, hvor meget det er, du afvejer de her chips. Så det kan være 12,3 gram. Så skal de i et tørt bæreglas. Det må altså ikke være vådt, fordi vandet det kan forstyrre vores målinger senere hen. Så skal der pentan i, og pentan det er fordamper meget nemt, og det er brandfarligt, og det er sundhedsskadeligt. Så det skal være i stinkskabet, det foregår. Og grunden til, at vi bruger pentan, er, at pentan er upolært. Og fedtstoffet er også upolært, så de to de kan opløses i hinanden. Så vi kan bruge pentanen til at hente fedtet ud af chipsene. Det kalder man ekstraktion. Vi lukker lige med en gang alufolie for, at pentanen ikke skal fordampe, når det her måleglas bliver taget ud af stænkskabet. Så skal det over de knuste chips, og der begynder pentanen altså at opløse fedtet og dermed hente fedtet ud af chipsene. Og vi skal stadig være under udsugning, og så rører du rundt med en spatel for simpelthen at få tæsket det her fedt og de her chips så meget som muligt, så fedten kommer så meget ud af chipsene som muligt. Tørt bæreglas vejes, for der skal fedtet ende med at være i. Så der er en fordel at kende vægten af glasset. Og bæreglas her, det er jo så, det er sådan et der. Så skal der filtreres. Nu har vi altså fået alt fedtet, eller forhåbentlig alt fedtet, over i pentanen. Og vi vil nu gerne slippe af med resten af chipsene, altså alt det kulhydrat og salt og fiber og hvad der ellers måtte være i chipsene. Så det skal filtreres, og det her stykke glasuld, det skulle så gerne tilbageholde chipsresterne, mens fedt og pentan suser igennem filtret her, suser igennem glasuldet. Vi skal sørge for at få så meget af den her fedt pentan væske ud af chipsmassen som muligt. Så derfor kan det være en idé lige at mase lidt på blandingen. Resterne af chipsene stilles i stinkskab, fordi de lugter stadig ret meget af det her sundhedsskadelige pentan. Så det skal stå derinde og fordampe. Hvis vi vil have ekstra meget, endnu mere fedtet ud af den her chipsmasse, så kunne vi faktisk tage chipsmassen tilbage i bæreglas og hælde en ny omgang pentan ovenpå. Og røre rundt og filtrere. Og så blande al pentan og fedtvæsken sammen i et glas. Så altså vi kunne lave flere af de her ekstraktioner. Men vi arbejder altså kun med én omgang pentan, altså én ekstraktion. Så skal det i vandbad, og fordi nu har vi fået pentan og fedt taget fra, og nu skal vi af med pentanen, så det kun er fedtet der tilbage. Og pentan, ja, det koger jo ved nogle par 30 grader, fordi det er så småt, og det er upolært. Så der skal ikke særlig meget energi til, før det fordamper, og det er altså ved de her omkring 235 grader Celsius.
Fedtstoffet derimod, det koger op ved omkring 300 grader. Så det er ikke særlig meget af det, der vil forsvinde i det her vandbad på ca. 100 grader. Så skal det stå indtil det holder op med at koge, og helst også til det holder op med at lugte af pentan. Det lugter sådan benzinagtigt. Da er det kun, stort set kun fedtet, der er tilbage. Bæreglasset er jo stået nede i vandbadet, så det er blevet vådt, og vi skal have tørret det her vand af. Fordi hvis vi vejer glasset med fedt i og vand udenpå, ja, så vil vandet også veje noget. Og det kunne vi tro, at det var fedt. Så det skal altså tørres godt af. Alt udstyr anbringes i stinkskabet, det lugter af pentan, så det skal stå derinde og dampe af. Så lad os antage, at fedtet vejer 2,5 gram, og du skal du udregne, hvor mange procent fedt der er i de her chips. Så for at gøre det nemt, så siger vi, at vi har brugt 10 gram chips. Så du skal altså have divideret, hvad vejer chipsene med, hvad vejer fedtet, skal divideres med, hvad vejer den portion chips, du har arbejdet med. Og det skal så alt sammen ganges med 100%. Så det giver 25%. Varedeklarationen, ja, den siger, at der er 30% fedt. Så hvorfor er de to tal ikke ens? Forsøget siger 25, varedeklarationen 30%. Det er som om, vi har tabt noget fedt undervejs. Og her kommer fejlkilderne ind. Jeg har skrevet nogle bud her. Største fejlkilde er klart, vi har ikke fået alt fedtet ud af chipsene. Der er simpelthen mere fedt tilbage i de chipsrester, som vi har smidt ud. En anden fejlkilde kunne være, at der er lidt usikkerhed ved afvejningen af chips. Og endelig kan det være, at du ikke har sluppet af med al pentanen, da du satte det i vandbad, og pentanen skulle fordampe. Konklusionen på det her forsøg er simpelthen, der er 25% fedt i chips ifølge vores målinger. Og så er det tid til at gå videre til nogle af de supplerende spørgsmål.